Ja. Hej. Hvad hedder du? Ja. Og hvor gammel er du? Kræver. Og hvor bor du? Kræver. Det var flot. Og hvad hedder din børnehave? Kindergarten. Den hedder Kindergarten. Ja. Hvad hedder din far? Du er fjollet nu. Hvad hedder din mor? Peter. Det er nemlig rigtigt. Læser du? Det er mange øber. Er der mange æber? Ja, det er fordi, det er først. Ja, de er i buer, ikke? Så skal de ind i bord. De er så dumme dyr. Nej, de er ikke dumme. Se, men den er dum. Nej, den er da ikke dum. Den er da søde. Det er også den. Ja, den er også søde. Det er en orangutang. Det er også den. Ja, det ved jeg ikke, hvad jeg er for en. Det er også en æbe. Mm-hmm. Det er en pige. Kan du sige godnat? Godnat.